så kan man også. Så skal vi også. Det er meget sjovt, det der. Åh, vi kan også. Jeg kan godt lide angle. Altså, jeg kan faktisk se, at der er lys i det der. Åh, oh, jeg glæder mig til, at det bliver spændende. Det var blå. Prøv lige at se det over. Blå. Ja. Du skal ikke være bange. Det er det, jeg har godt siddet sammen med dig. Ved du, hvad jeg har fået? Min mamma flytte. Min mamma flytte. Så er alle publikummerne på plads. Og der er mange flere end 50. Det er spændende, hvad der vil ske. Og nu er det snart, så lad os se. På det fine gamle teater, hvor danser ender i spagater. Nu går scenetæppet op, så er det fuld frem mega lap. Et eventyr, der vil fortælles, mens publikum de forkæles. Med liv og glade dage, vi dig nu vil behage. Og alle hygger det sjovt, og så med et for alle lov til at synge og danse rundt i ring, mens de rimer på ingenting. Goddag og velkommen til Da Lille Nielsen Rejste. Hvad var det? En kanin? En kanin? Sikke en fræk kanin, men den er god til at hoppe. Der er en lyd. Det lyder som en dør, der knirker. Eller en gris, der prutter. Eller en, der sover. Vi må lige se, hvad det er for noget. Nå, det er Nielsen, der ligger der og sover. Nå, goddag, Bamse. Ja, goddag, Nielsen. Goddag, Bamse. Ja, goddag, Nielsen. Nej, hvor er der mange. Og der er endnu flere, der kigger med. Jeg lå lige og sov på min pude og drømte om at rejse. Jeg vil rejse mere. I dag. Skal du huske dig noget? Ja, det er rigtigt. Jeg skal lige huske at lave min morgengymnastik. Så. Kom. I kan lave den sammen med mig. Første øvelse. Det er række helt op til himlen. Og så er det nu helt ned til jorden. Og så helt op til himlen. Og helt ned til jorden. Op til himlen og ned til jorden. Op og ned mig på. Så, nu går vi videre til næste øvelse. Øvelse nummer 2. Ja, det er ud med armene. Og så flyve. Ligesom når man rejser. Tak. Jeg glæder mig til at rejse. Så. Og så nu er det øvelse nummer 3. Og det er også den sidste øvelse. Og det er den øvelse, jeg allerbedst kan lide. Nemlig at kramme. Jeg elsker at kramme. Ja, man kan kramme sig selv. Ja, men jeg kan bedst lide at kramme andre. Og så kan man skifte mellem de to. Altså flyveren
Og kramme. Og flyveren. Og kramme. Flyve. Ej, puh. Puh, ja. Nu har jeg da også lavet min morgengymnastik. Puh. Så nu er jeg klar til at tage afsted. Men her bestemmer jeg nu her. Ja, ja. Jeg ved godt, at jeg skal spise morgenmad. Så jeg glæder mig bare sådan til, at jeg skal afsted på rejsen. Så jeg spørger lige min mave, hvad den har lyst til. Min mave har lyst til noget, den kan smage. Og det skal gerne være en pandekage. Det var ikke sådan en kage, min mave gerne ville smage. Men den er god. Nu har jeg kun en pande. Og husk, man må ikke bande. Men sikker du sin i nære? Det er jo også det, jeg siger. Og husk, man må ikke bande. Tak. Det er lige sådan en pandekage, min mave gerne vil smage. For når man pandekage spiser, må man rigtig gerne smaske. Og hvad der så bliver bestilt. Så kan man bare vaske. Det pandekage, det var virkelig god. Nu er jeg klar til at tage afsted. Men hvor kan du roe det, ja? Det er rigtigt. Det skal jeg huske. Jeg skal have min røde kuffert med. Hvad skal jeg med? I kufferten skal jeg pakke alt det, jeg skal have med. Og når den er propfyldt, er jeg klar til at tage afsted. Sæbebobler, hvis jeg får lyst til at se på noget flot. Og serpentiner. Hvis jeg får lyst til at holde en fest. Og puden. Hvis jeg får lyst til at tage en lille lur. Men jeg lover, jeg kommer hjem igen. En anden vigtig ting. Uden mad og drikke duer Nielsen ikke. Nu er jeg klar til at rejse. Men hvor skal jeg rejse hen? Jeg er
helt glemt at tænke over, hvor jeg skal rejse hen. Jeg kunne rejse ned til bedste og farfar og deres lille hund, Carla. Det er så hyggeligt dernede, ligesom juleaften hele tiden. Så eller ud til stranden for at bade. Eller til en bondegård for at se på nogle flotte dyr. Hvor vil du rejse hen? Hvad skal du gøre? Nej. Jeg kan da ikke læse bog nu. Nej, for jeg skal jo rejse. Jeg vil rejse med tog. Hvor toget stopper? Når toget ikke kører mere, så er vi lige der, hvor vi skal være. Vi er rejst til en bondegård, hvor der bor en hest. Heste er store. Deres næser hedder muler og er dejligt bløde. De har en lang hale. Hesten har varme øjne. Den kan se med. Og spidse ører, som den kan høre med. Hesten, den kan hoppe. Hoppe ligesom mig. Ja, og hoppe ligesom dig. Og hesten, den kan løbe. Og den kan løbe hurtigt. Rigtig hurtigt. Jeg er en lille hurtig hest. Og I kan tro, jeg kan løbe. Jeg løber hurtigt, jeg løber hurtigt, og jeg kan hoppe. Jeg hopper højt. Nej, det er ikke en hest. Det er ikke en hest til den melodi. Jeg kan støtte dig. Jeg kan godt selv. Hvad er det nu? Det er for dyrt, det er det. Det er en gris. Ja, det er en gris. Jeg er en lille øffende gris. Og I kan tro, jeg kan øffe. Og jeg har krølle, og jeg har krølle på hele. Nej. Nej, det er heller ikke nogen gris.
det så for et... Nå, nu ved jeg det. Det er en kat. Ja, ja, en lille miavlekat. Miau, miau. Og I kan tro, jeg kan miau. Nej, det er, det er heller ikke nogen kat. Det er altså overhovedet ikke sjovt, når ikke man kan huske, hvad det er for et dyr, man skal synge om. Øv. Det er rigtig, rigtig svært. Men jeg ved, jeg skal nok få det lært. Hvad er det, du er dårlig? Kan du heller ikke huske, hvad det er for et dyr? Øv. Bøv. Øv. Kan du huske, hvad det er for et dyr? Nå, nu ved jeg det. Det er jo undulaten. Ja, du sidder der ved siden af blæksprutten. Kan du lige komme op til mig? Nu kan jeg synge sang. Du kan sidde der. Så, ja, sidder du godt? Ja, ja, og så kan I synge med. Så er jeg klar? Ja. Jeg er en lille undulat. Jeg har så ondt i min mave, for dem jeg bor hos, ja dem jeg bor hos, de er så nær i. De giver mig sild hver eneste dag, og det vil jeg ikke have, for jeg vil hellere, ja jeg vil hellere have Coca-Cola og is. Ja, is. Ja, du havde ondt i maven, ikke? Ja, fordi du fik sild hver eneste dag. Så, ja nej, du skulle have haft en pandekage. Ja, jeg har ikke ondt i maven. Ja, min mave, den siger lige noget. Ja. Nu vil min mave gerne hjem, for den er træt og vil i seng. Ja, så vil det ikke ordet, jeg da. Ja. Ja, det har været en dejlig dag. Ja, en lang og dejlig dag. Ja, hvor jeg... Først så stod jeg op. Og så lavede vi morgengymnastik. Og så var det morgenmad. Ja, pandekager. Og så skulle vi pakke kufferten. Med sæbebobler og det hele. Og så var vi ude og køre tog. Og så kom vi til en dejlig bondegård, hvor der var en flot hest. Og en gris, og en kat, og en oldulat, som jeg så kunne synge for. Og jeg så dig godt en dag. Nej. Nej, jeg maser den dag. Jeg savner min pude. Ved du hvad? Så kan du sige... Der var min hud. Så ligger du der, og så kan jeg ligge lige her. Det er tid til at putte. Så nu vil jeg slutte. Men hov, min mave har lyst til. Jamen, hvad rimer på slutte? Se nu, gitter du. Brutte. Brutte? Jeg har ikke slået et brut. Hvor er du fræk? Nu vil jeg sove. Og rejse til drømmeland. Nu er vores fortælling slut. Og den sluttede vist med en lille prut. Men pyt,
Det har været så dejlig en dag. Og nu skal Nielsen sove under teatrets tag. Han rejser nu mod drømmeland. Måske han møder en mægtig mand. Alt kan ske i vores drømme. Så lad nu bare fantasien strømme. Nu er historien fortalt, og nu har natten givet sit kald. Nu sænkes scenetæppet igen, og Nielsen ligger i sin lille seng. Vi alle hyggede og havde det sjovt, og så med et fik vi alle lov til at synge og danse rundt i ring, mens vi rimede på ingenting. Øjnene bliver rigtig tunge, så nu skal der lyde, og der skal runge et stort hurra, vi ses igen. Sov nu godt, min nye bedste ven.